min passion for vin, den startede i en tidlig alder. Jeg var mellem 10 og 12, og det startede primært med at læse en masse om vin, og så sidenhen så blev det selvfølgelig lidt mere over i smagningerne, og i mine teenageår rigtig meget smagninger. Efter endt handelsskole, så valgte jeg simpelthen på grund af min store interesse at starte her i Eksamsen, som, eller i lærer hed det jo dengang. Og det var i 1992, og det er så 20 år siden nu, og ud af de 20 år, så har jeg så været samlet set 16 år i Eksamsen, og 4 andre år, som også er tilbragt i vinbranchen, primært i udlandet, med ophold i Portugal og Frankrig. Under de her ophold i udlandet, så har jeg lært rigtig meget om selvfølgelig, hvad vinproducenterne laver og hvordan de også tænker. Men jeg har også lært, at kvaliteten den bliver lavet ude i marken. Blandt andet under mit ophold hos St. Humbrecht, som primært fokuserer på at arbejde i vinmarken og ikke i kældrene. Det vil sige, at han laver 99% af arbejdet i vinmarken og så 1% med at fremstille vinen i kældrene. Og det er simpelthen gjort ud fra, at han sikrer enorm høj kvalitet på druematerialet. Det typiske billede af en leverandør til Erik Sørensen er, at det er en mindre vingård, privatejet vingård. Vi taler ikke vinfabrikker. Det er mennesker, som har en passion for vin, ligesom Olivier Humbrecht. Og det er mennesker, for hvem vinen virkelig betyder alt. Altså, at det nærmest er et af deres børn, som de går og plejer. Og denne her filosofi, som de har, som vi så prøver at arbejde videre med, det er det, der i sidste ende gør, at det er nemt for producenten at sælge vinen, og også nemt for Erik Sørensen at have nogle gode produkter, som kunderne gerne vil have.